God aften og velkommen til Henne News. Mit navn er Viggo Vandmand. Noget nyt om dykkermorderen. Ja, han har dræbt tre her for tiden. Nå, det er da noget skidt. Ja, vi må til at opklare det. Han må sidde i en dejlig celle for ham. Ja, det må han simpelthen nu. Det er en sag noget for os. Ja, det er lige en sag for os. Det er en sag for os. Han må tage politi mobiltelefon. Hvor kan det må være dykkermorderen? Hvor kan han have været gået hen? Jeg tror, han er gået den vej. Se, Larsen, der er endnu en. Det er fanden med ham igen. Han skårer ham i halsen. Det er fanden ulækkert. Det er hvad man lavede. Jeg synes, jeg kan se spor. Lad os følge efter det. Der er spor! Se, der er også spor der. Et stort et. Og endnu et! Og se, der er et stort et. Der. Der er gigantisk. Og se, der er et stort et. Åh, shit, det er mini.